Godt. Godt arbejde, Kasper. Stærkt arbejde. Godt arbejde her, Kasper. Super flot. Stærkt. 1 minut og 10 her. To, 3, 4, 5. Godt, Kasper. Ud i fingerspidserne, træk vejret her. Stærkt. Godt, Kasper. Godt, Kasper her. Godt arbejde. Hold tempoet der. Kom så. Stærkt. Sådan. Kom så, bliv ved her. Godt arbejde, Kasper. Kom så, på den her. Der er gået 3 minutter. Der er kun 5 minutter tilbage, mand. Kom så, op med den igen her. 5 i træk. Flot. 1. Op med den igen, Kasper. Kom så her. 2. Op igen. Og den sidste her. Så er det 10 træk her. Træk vejret. Kom så, 10 hurtigt. 2, 3, 4, 5. Kom 5 mere her. 6, 7, 8. 2 mere. 10. Gang med det samme her, Kasper. Du er halvvejs. Fint arbejde, Kasper. Kom så. Hold tempoet op her. Kom så, bliv ved her. Godt, Kasper. Super flot her. Stærkt. Kom, super godt, Kasper. Stærkt her. Super godt, Kasper. Kom så. Og så er det på stangen med det samme. På stangen med det samme. Kom nu. 3, 2,
Og så kører vi, og du har 3 minutter. Vi skal lige have 2 runder mere. Kom så. På den igen. På den igen her. En af gangen. Kom så. 2. Flot. 3. 2 mere. Kom nu, Kasper. 4. Og den sidste her. En mere. På den nu. Yes. Og så kører vi lige 10 dødløft der. Kom. 1, 2, 3. Kom op med tempoet her, Kasper. 4. Ned igen. 5. Bare op og ned. 6. 7. 8. 2 mere her. Kom så, Kasper. 9. Og så går du bare i gang med burpees med det samme her. 10. Kom så, der er kun 2 minutter tilbage. Kom nu, mand. Det er et interval af 2 minutter, mand. Kom så, det kan du altid. 120 sekunder, Kasper. Sådan der. Flot. 2. Kom så, bliv ved her. Op med tempoet, Kasper. Det er nu, det gælder. 3. 4. Sådan der. Hold det tempo der, Kasper. Godt arbejde. Super der. Kom, bliv ved. Hop op, hop op. Kom nu, Kasper. Super stærk. Kom, bliv ved. Kom så, Kasper. Og så må vi siden af bagefter. Med telefonen op. Godt, Kasper. Kom nu, bliv ved her. Der er 1 minut og 10 sekunder. Ja, kom så. Sidste minut, det er 1 minuts arbejde. Kom så. Lige færdig med de burpees her. Kom, bliv ved. Ja, Kasper. Godt arbejde. Kom på den nu, Kasper. Det er nu, det gælder. Kom så. 1. På den igen. Hold fast her. 2. Igen. Kom nu. 3. Kom så. Der er 20 sekunder tilbage. 2 mere. Vi skal lige igennem dødløft også. 4. 1 mere. Kom nu. Og så holder du bare fast. Lige 10 dødløft. 10 dødløft. Kom så. 1. Kom nu hurtigt, Kasper. 2. Hurtigere, hurtigere. 3. Kom nu. 4. 2 mere, 2 mere. 5. Og 2. Kasper from Denmark doing Icelandic qualifier number 1. 20 kilo pendlay bar and 15 kilo plates. And the same on the other side.